du siger også, at den her sang, den har ramt alle mulige forskellige typer. Den har jo ramt mig, men den må da også have ramt nogle andre, tror jeg. Jamen, prøv at, det er ret sjovt. Det her, det er jo... Altså, sådan, det er straight up kærlighedsnummer. Og da vi laver den, der er vi sådan der, okay, det her, det kommer til at samle sådan rigtig, rigtig mange mennesker. Mm. Men du ved, så på et tidspunkt, så kører jeg i en taxa, og så er det bare sådan, du ved, en chap, der sådan, åh, det er ham der. Sådan rigtig chakal. Ja. Og de elsker at trip. De elsker at trip. De første års indtryk er, nu skal jeg trip på mig, fordi jeg er City Boys. Præcis, præcis. Det gør de altid. City Boys. Åh, det skulle være ham der. Og så, jeg hører hele tiden, jeg sang det i radio. Hvad hedder den? Så siger jeg, det må være den der, sig mig. Bror, mand, den er sindssyg. Jeg tænker på min gis, du ved. Og man var sådan, okay, wow. Yeah, okay. Okay, wow. Så kan det her noget. Fordi musik handler om at samle alle. Hvis man kan lave en sang, som samler alle, så har man gjort det.